I dag der producerer vi en lineær økonomi, hvor vi tager nogle ressourcer, vi laver nogle produkter, vi forbruger dem, og så kaster vi noget væk som affald. Og hvis vi alle sammen lever, som vi gør i Danmark, så kræver det 3 jordkloder i ressourcer. Og det kan være at sige sig selv, at det er ikke sustainable going forward. Og derfor bliver vi nødt til i virkeligheden at kigge på de ressourcer, vi har i verden her, og bruge dem på en langt mere intelligent måde. Så cirkulær økonomi er i virkeligheden en måde, meget simpelt sagt, at leve på, hvor der ikke er noget længere her affald. Vi skal blive langt bedre til at reducere mængden af ressourcer. Vi skal blive langt bedre til at genbruge mængden af ressourcer. Vi skal blive langt bedre til at faktisk upcycle nogle af de ressourcer. Og endelig skal vi blive langt bedre til at resync. Så jeg plejer at sige reduce, reuse, recycle og resync.